Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lund Duquistin, bringer en ny episode af Kendte YouTubers Showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag har vi Rasmus Brohave i studiet, som i fællesskab med mig gerne vil dele nogle tips, som du kan benytte i denne svære coronatid. Okay Rasmus, vi har planlagt en meget seriøs liste, og jeg er spændt på at dele med mine seere. Hvad skal du som voldtægtsmand huske på under denne coronakrise? Så vi skal begrænse fysisk kontakt. Det er nemlig rigtigt, og med ordet begrænse, der mener vi, at voldtægt fortsætter ok. Man skal bare gøre det mindre i denne tid. Rasmus og jeg har faktisk et ret godt ord for, når voldtægtsmanden og offeret er sammen i en mørk gyde. Vil du dele det med dem, Rasmus? På sandhedens time. Det er nemlig rigtigt. Og faktisk så viser undersøgelser, at voldtægtsmænd er søde ved deres ofre, inden de går i gang. Hvad plejer voldtægtsmanden at sige til offeret, inden de går i gang, Rasmus? Ej, der er lige en krølle, der sidder forkert. Ja, personen får lige rettet håret, inden de går i gang. Er det ikke sødt? Og det er ikke kun der, voldtægtsmanden stopper med at være sød. For Rasmus, hvad er det første, han gerne vil med sit offer? Se, om man kan blive enige. Ja, nemlig. Det er godt, man lige finder en fælles plan. Men sådan helt seriøst, ikke? Når du er en voldtægtsmand, og du bliver taget på fersk gerning. Hvad plejer de fleste så at sige i retten, Rasmus? Det er i hvert fald ikke mig. Det ved jeg det ikke. Faktisk så vil voldtægtsmanden stå og sige, at han har gjort noget godt for samfundet. I retten. For lige nu der er der jo ikke andet end coronasnak i nyhederne. Derfor filmer han, når ham og offeret er i gang, og sender det ind til TV2-nyhederne, hvor det kan blive brugt til noget, vi ikke ser i nyhederne mere. Og hvad er det, Rasmus? Sportsbegivenheder. Ja, nemlig. Der bliver altså brugt mange kalorier, når voldtægtsmanden og hans offer er i gang. Alt den snak om voldtægt, og vi er stadig ikke nået til, hvordan børnemishandlere skal klare sig i coronakrisen. Rasmus, det har du jo været. Kan du ikke dele nogle tips med os? Jeg skal på ingen måde gøre mig til ekspert, siger han, mens han hælder glidecreme i hænderne. Hvordan bærer du dig ad, når et barn skal forføres? Hvis jeg skulle svare på det, så bliver det her en meget lang video. Ja, okay, smarte. Kan du ikke bare komme med et enkelt hurtigt tip? Vi gør det ikke i hænderne. Hvordan skal det forstås? I kvæler ikke barnet med hænderne? Eller ej, ærligt, ved du hvad? Jeg vil ikke vide det. Jeg har forresten hørt rygter om, at noget af det hvide stagstrenge, de efterlader sig. Det kommer du i munden. Det må da smage ægel, eller hvordan reagerer du? Ja, okay. Okay, Rasmus. Et tip, der rent faktisk er seriøst. Kan vi komme med det? Hvis vi skal hoste eller nyse, så gør vi det altså i vores ærme. Men jeg har bare set et billede, der viser det her. Er det ikke et dat, man skal lave, inden man nyser? Okay, det så ret dumt ud, gjorde det ikke? Hvad hedder det? Vi skal lige hurtigt snakke tilbage om voldtægtsmanden. Hvad kan man som offer sige til voldtægtsmanden, inden han forfører dig? Ja. Elsker dig. Det var alt for denne video, drenge og piger. Lige inden I hopper ud af videoen, så er der fraklip her til slut i videoen. Lige inden de kommer, så vil jeg meget gerne huske at smide videoen et like, så jeg ved, at det her er noget, I gerne vil have mere af. Plus så er I også meget velkommen til at følge mine sociale medier, der står nede i beskrivelsen. Her der kan I subscribe til min kanal, og heroppe der vil der være et link til min tidligere video. Derudover vil der også være to videoer her, som vil vise to tidligere videoer, som I også kan se, hvis I ikke har fået dem set endnu. I hvert fald her kommer min fraklip. Showet var i lov hjem. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lund Duquistin, bringer jer en ny episode af Kendte YouTubers Showet, hvor I lover til... Som i fællesskab med mig gerne vil dele nogle chips. Ikke, vi vil ikke dele chips, vi vil dele tips. What? Rasmus og jeg har faktisk hvad er det, vi har? Hvad? Rasmus og jeg, vi har faktisk et ret godt ord for, når voldtægtsmasken. Rasmus og jeg har faktisk et ret godt ord for, når voldtægts... Jeg skulle lige tage sin masken igen. Hvad hedder det? Hvad er det?